on. Den store, den fylder 7 i den her uge. 7 år? Ja. Og hvad? De store er 7 år, og de små, så gamle er de? Ja, så mellem 1 år og 2 år. Mellem 1 år og 2 år? Der er en af dem, der er mindre end 1 år. Okay, det er den. Er det er den mindste. What?
var fed gammel. Men jeg danker kun på mig. Du er ikke den. Den største danker mig på. Gør det nogle gange. Is it feeding time?